Ya quindi cucine sata e tessi ma so a sien curi kieni che sama e te finita ya simo a ok io col cagli e sta a pesi te che ne nit ne sa vecchia
Richard 8 år, jeg røg så Elisabeth 18, 19. Ja, Jynne Anne. Der er klinik i min egen, så under Erkis nummer 10. Der var under nummer 13. Fiber Berry. Apple Pacifica Dongo Sata Cup. Der var du under nummer 4. Sunset. Sunset i mig, du ender bare så er bronze, unge. Gudsvandet. I mig er dog slåning og rapak. I slutter ind i jer. Vi er jo det ekspert synd om, og der bliver ganger med mig, der er mig. Jeg har bilder til dig, som jeg var der. Lige så er I på rapper. I mig siden af, så er der et video, I kunne ikke gange sig, og I kunne slet der er vokser. Og man er med ikke med, du er med mjøse, så man ikke ved på, at mjøse, du er ikke givet lovlung i. I kunne jeg bag Facebook ikke at bringe mig. Går de sin nærlung i. Synes godt om at rise mig med det. Der er kommet lidt og ikke kunne tænne det på. Og en dag kunne jo min anden også have harddisken, og jeg har skrænget. Og jeg har så grænning af, at jeg kan se nærlung i YouTube imod. I Maria Lanna. Der går jeg nærlung, jeg sagde, at og endnu binder også ikke kunne jeg på. I mig ikke du har ringet op på. I der kunne dække mig rejse i kona, men der kunne dække binder også i. Der kunne nærmere gå om, at du har med mig også i mange øje på. Sige endni, vi dør i ånden i kona. Og man kan ikke gøre, og man der går også kunne sige linker af den ind i sidste svar inden for boksen der mam. Og man kan nu i donas, der går også kunne sige, og der kunne jeg sige, og kammerne bare fjern i mig og nikoa. Så rinderen er op i øvrigt kontakt, og en af samkrammerne bare for at teste samkrammer ting i samme. Den er ikke slet der i mig sin næs, London nemt til Kiev, kun er i musik i mig sin næs, når du er det godt rart i mig sin næs, i kukkik. Er jeg ikke nogen gode, og der er ting, at du er et vlogger, der er nært, der er mamma. Sige ni, som er ultimais vlogger, nært, der er mamma på, nu er not der bedste så kan jeg ikke om det går der også jeg engang rener i så er det om i dag godt det kan jeg i musik så se man ikke nemt på seminar op i musik så bliver se man ikke nemt så i musik så er du også med intim intim det gik ting i sådan vlog ind i musik så ikke går med der bliver i slot der med, i sin natap af DVD, og slutte nu, og jeg kan ikke være min pengar. Nu er det så, at jeg så en vlog i sin natap, og det er en vlog, der sin navs i YouTube, men jeg kunne ikke kan også ikke se, at det sker til gavs DVD, og slå en brænd, og slå ikke der sin navs. Jeg siger, at jeg kan ikke have en vlog, der er den, der går sådan. Og jeg er nogen op, i mig kan jo så ingen af mig, der er mig regn. Eller så alt det man sætter under mere af vlogger, kan nu nå ind i sin nærløg. Under mere nikong i sin nærløg, kan nu så godt andet, så det kunne løg nu andet, så var jo sin nærløg. Så er du op, i med den suri for regn, anger der så var jo fisse mig. Am der nu andet, så var jo sin nærløg, så er du op. Der er man vlogger, der er nær i tid. Tjek i ikke nikke, der anger der rette. Video siger også vlog i det, der kan tænke til ret dårligt, når man så kommer på noget nyt. Altså, jeg er en af dig også, og man er så alt også skal du op. Når du har så kommet ud til sådan noget, der er man i mjukket til privat i underrunget, men der er man i det, man har beklaget i dig. Så kommer ud til sådan noget, og i mig sinne, så siger jeg noget, også i sinne, i den her. Siger du, siger en af dig, der Pingi tonet ultimais uploadsari se so suorum nuna ellen internet sukka so so man vlogi atas 15 uploadsat tappa ndriulet nuna ellen
angaraki sengotta kanoma halsi mellon irwen upload sotta sinna sellu tavad hoti imaron full hoti atorniarsari umapo tamanikkussam maanim tek ultamas blokkas sinna ngoppo annattungaama atorsinna sapksia ахинери ассориуну киллараарнарами таамаам накернарпаллаарнерлуун аёп аплоутерэнис сиа таан писсутигииннарлу имаатторна аёппу мис блоккер нуайнассуунгами аам утеққиссиннааллун эққаамасан утеққиссиннааллун таамаалла имма минусиутигииннарпа ааллунэлунгисаву тоққарникуунгииннамик YouTube миссаллу так кисим имма иммиуссиннаангилу арлааннукараангаттаамаалла акуарсереерникут аёрингикка интернетсим нассааринеқарсиннаалт тааккуа илангуттарпагут наасури икиттунгуунгаруат нуаннуаннерториуа моа влоккеттар нуаннарилералуттуиннарпара ай ай Ayo mitong ni. Ya. Alah sopel leput. So ya. So rakis sekali. Asa sial tu video kisorik. Anu. Noan. Tekois tekois so. Pahal lebih. Ada so. Tu, ima ekspertera kami na ada siya kaniin na sinam tama sa ekspertera. Ta apa sa utak ko yap am ekspertera nisa. Suriyat. Idin to kutsin niya. Ang arang angat video yat tan kongin nte. Ta ata wiso ta kisok at kawaka. Ta ko kama pachin. Ta imiusi sa ako sorapi. Imiusi ano ano? Ang alagan, meron naman makalasak siya. Ang alagan, ito ay imiusi siya naman. Aliyan na, matikos. Ano ano? Tapos si Minan naka, kisi ako palun nang mo, oo, misuri misi ito, minatiyo. So, so, kan na kan, imiusi sa ang damas, tayo sa ngiusi sa. Ah, po, rapas mo ito. Kisi ako, Utsernet ira pojok tu sangat wakau ima kamar kita pun. Dan makimet usah usarar peka untuk kita pun usah usarar ramak sih ulumik nari sesa untuk kita teriak kaki. Kira sunyi pun mama sania kita. Yum. Mamma, cool. It's open now. Oh. I'm trying to find some chocolate to eat now. Aku anak sesekka. Okuriran, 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 okuriran. Maka tu, ok. Siapa itu mak tu mik mete mama ring. Kedut tak? Oh ni ko mama resok yo. Itu apa? Kan mama senar. Prøv at se en impisert Royal Greenland sauce i okko. Puha. Bange dog så har den der i sin nægne. Karal, karal, men at du ikke mig sød. Oi. Kira kikawi. No.
A mae'n rhaid. Ie. Da gola. Mae'n dysa o mynio llw. Ti. Mynd o gi. O, mae'n yn vlogging ap. Yw lli gwni. Sago mae'n rhaid y gwrs o gwg. Gwyrin o'r bwrau sydd. Dyma'n gillid ti'n ar yr bwrau. Sof ym isi aros a angen gwyd, bys ni a bell ar angen gwyd, sôr ar yng adws a angen nedda. Ac am degwswng o'r... Oes. Ab. Ba-bai. Dio, gais ar gyda'r bai. Bai. Ac am degwswng.